Jeg har cyklet hen på mange gange, jeg Skal have mere tilløb, Lasse. Lasse, jamen du kommer næsten op. Problemet er, at du skal have mere fart på. Skal vi have 10% mere knald, så kommer du op over, så kommer den. Du er så tæt på. Det er bare noget, jeg siger, men det siger vi ikke klart. Du er så tæt på. Lasse, tag den mere lige. Hvad? Den dør bare på den vold, den har gravet sig ned i. Du skal nok have et spil på. Prøv at... Ja, nu holder du dig.